Fordi polarcirklerne er ved at vende. Jeg læser, at det er skyld i klimakrisen, at det er det, der smelter isen. Men så ser jeg en påstand, som siger, ekvator bliver polernes nye kingdom. Og almeldelse ske på meget kort tid. Slut med dyr, lider menneskeheden. Med våben, der er uden for lov og orden. Ja, og aliens bliver set mere og mere. Men i lyd og video, der ikke kan dokumenteres, så kryer der i Mellemøsten og Ukraine. Der er andre krige, men de er ikke på forsiden af Finn. Måske underbygger de ikke den politiske linje, eller måske er de simpelthen bare ikke vigtige. Hvorfor dog også vægte menneskeliv, når simple metoder nemt skaber splid? Vegetarisk levevis, er det rigtigt for alle eller mig? Nej, der er kun den veganske vej. Hold nu kæft, hvor er du blød. Fra nu af spiser jeg dobbeltkød. Ja, for der er kapitalisme, kommunisme, der er fascisme og socialisme. Der er stagning og der er vækst. Der er simpelt og der er komplekst. Vi har tendens til at gøre tingene svære, men hey, vi er her for at lære. Måske den simple vej er en bedre løsning for dig og mig. Kan det være aftalt spil? Fjernsyn findes sjovt nok over det hele. Er vi bare deltagerne i et konstrueret show, der distraherer os fra at pønse på noget, som for eksempel at finde vores fælles kerne og begynde at rigtigt bruge vores hjerne. Giv slip på alt du læser i avisen. Giv slip på din trang til at promovere din mening. Lær at det ikke gør noget, det ikke gør ret. At man kan ens over forskellige foderbræt. Gør hvad du føler er rigtigt for dig, men træk det ikke over hovedet, hverken på andre eller mig. Prøv at erkende, at du ikke vil. Prøv at stole på kærligheden. Vi er alle børn af moder jord. Det i sig selv er fandme det stort. Stol på du her, fordi det er mening. Lige kontrollen og accepter, at vi ikke altid er enige.